Så blev det endelig dejligt vejr, så vi er taget ud og spille bold, ikke Daisy? Ud og spille bold! Ja, hun vil hellere tykke i den, end spille. Må jeg få den? Må jeg få den? Tak! Tak! Kan du lægge den der? Der! Læg den! Daisy, tak! Sæt dig! Sæt dig! Sæt dig! Nej, du troede lige, var. Snyt igen. Ah, snyt igen. Nej. Daisy, tak. Sæt dig. Skal vi snart flytte i hus, Daisy? Hun er sådan en rigtig mini Ronaldo. Ja. Mini Ronaldo, Daisy. Hun dribler. Sæt dig. Ej, fantastisk vejr i dag. Det er stadig koldt, men solen skinner. Så bliver man helt forårsglad, og jeg havde lige fundet min første Marie-høn i dag også. Far, der kommer nu. Hun er så god til at lægge den sådan foran ens fødder, så man kan skyde. Så kom Marco. Gangster Marco. Han er ude på toilettet. Så vi skal lige ud og nyde det gode vejr. Han skulle til at lægge sig til at se serie, så sagde jeg, nej, nu er det godt vejr. Må du se serie i aften? Fandt mig ikke se serie, når vi har så godt vejr. Ja, han ser et eller andet med krig. Selvfølgelig, jeg ser det ikke. Tak. Må jeg få den? Tak. Nej, Daisy. Ej, din lømmel. Er du klar? Pjum! Skal du? Skal skyde den? Ja, men jeg ikke nogen gang i munden, som man siger. Har du set, når hun dribler? Nej. Nå, så dribler hun med poterne. Slip. Slip. I fatter, var hun ved at slå sådan en forlæns koldbøt hen over bolden. Du skal drible det. Ja, fordi det er godt værd, Daisy. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Hun ligner sådan en Pokémon. Ligner hun en Pokémon? Er du en Pokémon? Ja, hvor vej gør jeg det? Åh, hun nyder det. Det er snart ind og have noget vand. Ja, det gør. Man kan rigtig mærke det nu. Jeg fandt lige min første Marie-høn før. Jeg satte ud, i græsset. Så er det forår. Så lige før det forår. Ja. Det er dejligt. Gør stads, det kan vi godt lide. Så vinteren var lige tid for, hvor det skærer mere øjne end sommeren. Jo, lige præcis. Du skal ikke bide hul i den jo. Tos. Daisy, bolden skal ligge der. Nej, ja der. Og dygtig. Så jeg krammer den.
Hvad for den? Tak. Ja, pindene der. Pas på øjnene. Ja, helt lyst, ikke? Ja. Det er Nord. Det er vores kammerat. Ja. Nu har vi lige bedt far om at hente Rapido. Skål, skal han. Du er så charmerende. Nå, hun vil have, at du skal sparke til bolden, skal. Spil med mig. Ja. Au, jeg fik sparket mig selv over den anden fod. Au. For Sørensen. Du er så smuk og dejlig. Dine øjne skinner stærkere end nogen sol. Skatter, jeg synger til dig. Ja, og jeg lytter. Jeg lytter. Jeg lytter. Det er min farmakologiopgave. Hold op. Mange papir. Ja. Det er det, man kalder nødløsninger. Nå, hvor bolden skal. Det er den der aksel, den er knækket. Det er ham aksel der, han er ikke til at regne med. Aldrig. Jeg skal aldrig stole på en aksel. Bare pas på Daisy, ikke? Den er jo fandme større end hende. Du-du. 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 Ja. Så angriber hun den, jamen. Nej. Nu kan jeg kun bruge 50%. Skal vi sige, det er under 100%. Kom herovre, Daisy. Nej, Daisy. For ellers bliver du kørt ned. Nej. Og så er det en dør på fladet. Hun vil angribe. Jamen, så skal hun lige have snor på. Vi lader Daisy blive hjemme lidt. Nu har hun også været ude. Nej, det er blå. Nej, men du får de grå. Det kan jeg ikke køre. Så kan du ikke det. Så må du selv lige gå ind og finde dem, for jeg ved ikke, hvor de er. Går vi sgu en tur i parken og lufte Rapido også. Så kan Daisy slappe lidt af. Min mor har fødselsdag i morgen. Hun bliver 60. Så vi skal til fødselsdag på lørdag. Og min stefar, han bliver også 60, eller er blevet 60. Han blev i februar. Så de holder 120 års fødselsdag på lørdag. Det glæder mig helt vildt. Holder den bare der og venter.
i det gode vejr. Godt, vi skal en tur i parken. Vil du op på græs eller hen der? Nej, så får jeg stikken i hovedet. Er det gumbo 50%? Hej hej. Kan jeg sidde og nyde solen imens? Drengene leger. Med. Ja, jeg kan jo ikke se den. Der er også der op den. Miam. Der kommer en hund, skøn. Den bliver ved. Hej. Jeg hopper ned her bag jer. Wow. Den bremser meget godt. Ej! Jeg tror, jeg sætter mig her igen. Det er nok den bedste gave, jeg nogensinde har givet ham. Hmm? Det var et stort legebarn. Har du prøvet at køre med den, Marco? Nej, det kan jeg slet ikke, man. Det er 2 meter så snart. Nej. Jo, det kan jeg slet ikke. Ej, styr din sten. Ja. Man gør det altid med vilje. Det er en eller anden dag, sidst I ser mig, når jeg spiller FIFA, du. Ja. FIFA-kongen. Hvad hedder du på FIFA? Lisner 1323. Lisner 1323. Så er der nogle af jer, der ser YouTube, så kan I gå ind og se, om I kan slå Marco i FIFA. Så bliver... Nej, det er ikke Rapido. Det er den anden bil, ikke? Ja. Den anden bil samlet. Altså, vi er ved at skille den ned. Og mig og Muffin. Ligger og putter her. Jeg siger, hej Muffin. Hej, jo. Og Daisy, hun er også gået død. Hun ligger og sover på sofaen. Vi ses.